Døjer dit barn med kolik eller sover dårligt? Så lad mig vise dig, hvad du gør ved det. Også med børn ved, at kolik og fordøjelsesproblemer kan gøre det svært for baby og forældre. Det kan føre til gråd, uro, søvnløse nætter eller generelt ubehag. Men heldigvis er der terapeutiske metoder, der kan hjælpe jer. Til at starte med vil jeg give en babymassage. Babymassage er egentlig det samme som en almindelig massage, bare blødere. Det hjælper blandt andet med at få babyens muskulatur og nervesystem i ro og balance. Efter massage vil jeg give zoneterapi, som hjælper på fordøjelsen og spændinger i kroppen. Derefter vil jeg ofte massere babyen på maven for at få ro og balance i tarmsystemet. Det er ofte her, jeg oplever de typiske problematikker grundet underudviklet tarm, luft i maven eller anden ubehag. Benstrækøvelser er en anden god teknik. Her lægger jeg babyen på ryggen og cykler med benene forsigtigt. Denne øvelse kan hjælpe med at lette gas og forbedre tarmbevægelserne hos babyen. Og så er der også noget, I kan gøre derhjemme. Det var alt for mig. Jeg håber, I kunne bruge det. Vi ses i næste video.